Hallo med jer, og velkommen tilbage. I dag der skal vi kigge på den her lille bitte sjæleenhed, der hedder Shelly, Dali eller Dali Dimmer. Og det, den skal gøre for mig, det er at styre nogle LED-paneler, jeg har. Vel at mærke nogle dæmpbare LED-paneler. Men selve LED-panelerne er ikke smarte på nogen måde. Så det, man gør, det er, at man tager den her enhed og forbinder sammen med strømforsyningen til LED-panelet. Og så fortæller den strømforsyningen, hvor meget den ligesom skal levere over i LED-panelet. Og bare lige for at vise jer selve panelet, så er det dem her, det er sådan nogle letvarmspaneler her. Og så har jeg købt sådan en ramme så, til at sætte dem i, som er høj nok til, at både selve LED-panelet og strømforsyningen kan lægge det op. Og jeg skal forhåbentlig også have den her i mit smart home, hvis ellers det kan lade sig gøre. Men lad os se at komme i gang med det her. Nu har jeg allerede pakket en ud og lagt her, men vi kan jo lige tage og kigge på en anden. Og se, hvad der er i pakken. Der var den sædvanlige lille dimmer der. Og så er der enheden. Og brugsanvisningen. Og der er selvfølgelig diagrammet, som lige er lidt interessant. Men det, jeg ligesom kunne læse mig ud af det var, at enheden selvfølgelig skulle have strøm. Og det skal, strømforsyningen også. Og så går der et signal til at styre selve LED-panelet over til den også. Og de her strømforsyninger, der er til, de har så også, lad os se, om jeg kan se her, der har man de her to indgange til styringen, og herover på strømsiden. Og så nede i den anden ende har vi outputtet. Og selve den her. Og som man kan se, kan man også sætte to kontakter direkte til enheden. Nu har jeg lige taget jer med ind i stuen, og det her det er det første sted, hvor jeg skal have skiftet den lampe her, så vi ikke går og banker hovedet i den hele tiden, efter vi har lavet om i det, der sker her i rummet. Tidligere stod der et spisebord nedenunder, det gør der ikke mere. Nu står der et skrivebord ved siden af, så konen vil gerne undgå at banke hovedet op i lampen her. Og derfor piller vi den her ned, eller jeg gør, og så sætter jeg LED-panel op her i stedet for. Til at starte med har jeg lige sat to skruer i for at få rammen så lige som muligt i forhold til rillerne i mit loft. Og så selvfølgelig sørget for, at selve udtaget af inden under det, hvor LED-panelet kommer. Så jeg ikke skal trække kabler udefra udtaget og så over til panelet. Og så skal jeg selvfølgelig lige flytte den røgalarm her bagefter. Men altså. Sådan der, så er jeg klar til at pille den anden lampe ned, og så få sat det nye til. Og nu efter jeg har sat rammen op, så piller jeg lige den ene ende af igen, så jeg kan få panelet ind. Men det er jo ikke smart ikke at have den samlet, mens man sætter den op. For så kan siderne jo give sig. Og så er vi egentlig klar til en lille test. Og umiddelbart så ser det ud til, at der kommer rimelig meget blæs på, så hvis jeg så skal styre den forskellige af dem, så er det jo meget godt. Vi kan prøve med bare at slukke. Det kunne vi godt. Så lad os prøve at stille på selve lysniveauet. Det går egentlig også ganske fint. Så skal jeg bare lige have samlet den sidste side her. Og så er det jo egentlig færdigt. Så sagde den klik. Så håber jeg bare på, at konen hun bliver glad for sit nye lys. Jeg har sat strøm til Shelly-enheden og er gået ind i Shelly-appen. Og så klikker vi lige ned på plusset ned i højre hjørne. Og tilføjer via Bluetooth. Og så har den selv fundet den. Trykker næste. Og eftersom jeg skal have den ned i den anden ende af huset, så skal jeg lige have forbundet den til et andet netværk. Jeg vil godt have forbundet den til den der. Add device.
Og den her, den kommer så til at sidde i køkkenet. Og køkken. Save. Og så venter jeg egentlig bare lige på, at den også joiner clouden. Så er den joinet. Og hvis vi klikker os ind under den, så har vi selvfølgelig muligheden for at styre, hvad hedder det, lysniveauet. Og tænde og slukke. Og generelt set det samme som med de fleste andre af de her nyere shellier. Og som med alle de andre shell-enheder, så er noget af det første, jeg gerne tænker at gøre, det er at gå ned i indstillinger. Og så under firmware. Og så lige update den. Bare lige for at få den sidst mulige firmware. Og hvis vi så lige hopper over i Homey, så må vi lige se, om vi kan tilføje den her enhed. Jeg går ned under enheder. Og så skal jeg se, om jeg kan få tilføjet de her nye shell-enheder i Homey. Så jeg har jo både den, jeg lige har konfigureret, der skal være i køkkenet, og så har jeg også den, jeg har sat op i stuen. Så hvis jeg lige går ind under stuen først her. Tilføje, ny enhed, shelly. Og det er en wifi-enhed. Forbind. Fortsæt. Og jeg vælger lige den første af de her dimmer-enheder. Fortsæt. Default. Og så er det heldigt, at jeg kan se ud fra lysniveauet, og at den er tændt, at det rent faktisk er den, der er i stuen. Jeg kunne også have set det på MAC-adressen, fordi det var det ID, der stod inde i tilføj ny enhed. Men jeg kan jo lige omdøbe den her. Og så skal vi jo selvfølgelig også lige have rettet det flow til, jeg bruger til at styre mit lys ind i stuen. Og lad mig se, hvad for en pære har jeg pillet ned? Det er spisebord. Der, den der. Og jeg vil gerne lige se de flows, der hører til. Det var en af de gamle flows. Ah, det er det flow, hvad hedder det, jeg bruger lige herinde, der har to funktioner på samme knap. Så til at starte med tænder den sådan morgenlys, og hvis man trykker en gang mere på knappen, så tænder den det hele. Og så skal jeg lige have fjernet den gamle pære. Spisestue der. Slet. Spisestue der. Slet. Gem. Og så kan jeg jo lige åbne døren og lige teste, om det virker. Det ser ud til at virke fuldstændig, som det kalder. Og så ved jeg ikke, om jeg burde, når jeg ved, at det cirka skal stå på 80% for ikke at være for skarpt, så ved jeg ikke, om jeg måske lige skulle tilføje et ekstra kort her, op under for, når den er tændt, som bare lige stiller den til 80%, bare for at være sikker på, at hvis nogen har fået pillet ved noget, så næste gang, der bliver tændt for kontakten, så bliver den stillet rigtigt. Der var en, der havde justeret til. Og den skal jeg op på den rigtige side herop. Og så sagde jeg 80%. Sådan der. Gem. Og så må jeg heller lige se, hvordan den anden kontakt den ser ud. Har jeg ikke en, der hedder? Jo, den har jeg da noget kontakt 1 til. Tænd alt lys, ja. Og sluk. Ja. Der kunne jeg jo så lige tilføje også til tænd her, at den også stiller den til 80%. Og det skal jeg selvfølgelig på et eller andet tidspunkt have lavet om til et advanced flow, så jeg kan have det hele i et flow. Jeg har bare ikke lige givet, fordi det virkede. Og lurer mig, om vi så ikke også, hvis vi er heldige, også kan tilføje den til Home Assistant.
Hov, der var en dæmmer. Det er den her, man har alt for mange enheder, man ikke har tilføjet, så er det lidt svært at finde de rigtige. Og lad mig se, de var det faktisk begge to lige træk, de to nye her. Men det var den, der hed noget med 71, så den konfigurerer vi. Og den var i stuen. Sjæle dimmer der. Og vi har et lys, vi kan tænde og slukke, og det kan jeg se på min telefon, for der har jeg lige PT Shell-appen fremme. Så jeg kan se, at den rent faktisk tænder og slukker derinde. Og det virker også, samtidig med, at... Så. Det ser ud til bare at spille. Og vi kan jo lige tage den med det samme, hvad sådan en den koster. Som vi kan se her, så ligger den et sted mellem 260 til 290. Og sådan et LED-panel, som det jeg bruger, kan fås for omkring 500 kroner. Men det smarte her er jo selvfølgelig, at det er dæmpbart og både kan styres smart. Men hvis man har kontakter så og kobler dem til, så også kan styres direkte via kontakter. Og det var vist umiddelbart det hele for den her video. Så som altid, så skal jeg lige takke de her skønne mennesker, som er medlemmer på kanalen. Alle jer, der abonnerer på kanalen. Og så ses vi bare en gang. Hej!